Hej, velkommen tilbage til Sketchupen. Vi skal have kørt noget mere igennem. Jeg kan ikke huske, hvor det var, jeg slap. Der har været mange spil imellem. Der har været noget Roadside Research også, vi har været i gang med. Altså, jeg har spillet nogle forskellige horror games, som jeg overvejer lidt, vi skal have lavet noget stream på. Bare lige for at teste og se, om det var noget, der kunne bære det. Og det tror jeg godt, det kan. Så det skal vi lige have begivet os ud i. Men lad os komme tilbage til det her. Jeg har haft det startet en lille smule op, bare lige for at få et recap på, hvor vi var henne. Og så har jeg lige fået flyttet tingene over hertil. Mere er der ikke sket. Så. Lad os se. Vi har lidt weed på os, og vi skal have groet noget mere. Så vi skal... For helvede. Så vi skal hente noget jord. Nede ved Dan. Se, hvad han har gang i dag. Fuck, hvor vi skal jo orientere mig, det her. Der var der bare af Jesse. Han vil kun have... For helvede, vi skal sætte pengene ind, jo. Okay. Så bare... Smid hele lortet ind. Quick. Sådan der. Good nok. Vi skal købe noget jord. Vi skal have 2 af. Nok hellere få nogle flere poser også, tror jeg. Hvad fanden kan vi bruge det der til? Det er til at hvad? A clear glass jar to keep various substance in. Hold 5x units of any products. Det er simpelthen bare noget storage. Tænker jeg ikke, vi er der endnu. Og vi kan også købe møbler til at lave vores lille hybel endnu bedre. Det var ikke være det endnu. Så har vi Magni. Vi har 446, så vi skal have noget... Jeg tager de 2 speed growers. Yes. Farvel. Så lad os få lavet noget weed. Noget mere weed. En gang havde jeg ikke hentet... fuck, mand. Jeg skal hente det der... Jeg skal hente mit weed. Fuck, man, jeg havde bestemt det. Jeg kokser det hele sammen. Jeg skal ind til supermarkedet. Supermarkedet? Hvad fanden er supermarkedet hen? Supermarkedet? Det kan jeg sgu da ikke huske. Bum. Supermarkedet. Jeg kan ikke se det på kortet, kan vi? Nej, det kan vi ikke. Supermarked. Kok. Jeg kan ikke huske, hvordan det ser ud, supermarkedet. En pornshop her. Opshop. Supermarked. Jeg kan huske, der er sådan nogle... Ja, hold nu kæft. Okay. Cool. Hvad har vi? Vi har OG Kush og Sour Diesel. Okay, jeg skal huske at tage dem. Jo. Der. Så skal vi bare tilbage igen. Og det kan noget. Bum. Nå. Så lige har man noget speed grow i det, og så få listet det for sale. Så skal jeg bare huske, at jeg har 2 slags speed nu. Jeg skal være lidt mere ops på, hvad folk skal have. Lige ind til mit Ming. Cool. Lad os få hammer noget jord i det her hul. Svip! Det er pose. Smukt.
se nu. Gider vi ikke gøre nu. Sådan der. Nice. Nå ja, I har nok... Jeg vidste det ikke i den sidste video. Og jeg hammer lige tv'et og lampen over fra motellet af, og så også lige en rack. Man må bare stjæle fra motellet af. Jeg har ikke lige snakket med hende, der har det. Det kan være, at jeg lige skal opsige det motelværelse der egentlig. Og så bonger hun mig op for det lort, der jeg har hakket derovre. Men det er jo ikke sikkert, hun har venner at kigge det. Så det er... sådan noget. Så kan vi lige løbe over, og så se om vi skal opsige det lort. Men det ved jeg ikke. Jeg gider ikke at betale for det. Altså, det ville da være åndssvagt. De penge, der må jeg hellere bruge på noget weed. Jeg skal også have det lidt godt. Så vi laver lige sourdaisel. Boop. Kæft, det var en god lyd, mand. Så har vi lige noget speedgrow i svinet også. Og vi skal godt ud i kanterne, jo. Sådan der. Okay. Effektivt. Og... jeg har vandet, ikke? Ja, jeg har vandet. Ja. Læg med svine. Læg til. Har man noget speedgrow i. Sådan der. Så løber vi lige ned til hende der kosten der. Jeg kunne sådan set godt sælge noget. Det weed, det jeg har på mig. Det er OG Kush. Det kunne vi sådan set godt lige løbe rundt med nu. Egentlig. Produkter. OG Kush. List for sale. Yes, sir. Er stadig ikke? Okay. Nogen der bare sidder og venter. Hvad siger hun? Yes. Der samler den af. Hvor vil du gerne hen? Taco Tacklers. Sæt med tackle din taco. Taco Tacklers. Hvor fanden er den ligger? Den ligger herovre. Prøv. Ikke det, der ligger derovre i motellet. Det er ikke Taco Tacklers, det her. Det var det så. Hvad var det, han sagde? Behind Taco Tacklers. Behind. Er det ham der, eller hvad? Behind, mand. Det er ude midt i ingenting. Er det Sam, eller hvad? Er det ham? Okay. Complete. For lige... Jeg skal bare lige have en. Værsgo. Ja, nu er man tændt gaden, og jeg skal lige simpelthen. Hvad har vi ellers? Så Chloe. Det var noget med, hvad er mission med hende? Hvad står der? Reach friendly relationship status with Chloe, Ludwig and Beth. Okay. Det må vi nok hellere gøre. Vi skal behandle dem pænt. Vi kan lige opsige det der motelværelse. Jeg håber seriøst ikke, man kigger det. Altså nu kan I for sådan den sidste video, så kan I huske, hvad der var. Jeg har bare ribet alt. Okay. Vi snakker lige med. Hej. Jeg kan sælge til hende. Så kan det være, hun ikke er så sur. Jeg kan lige give hende... relationship. Hej, nej. Fuck, det var tæt på. Deal with Chloe. Ej, fuck. North Waterfront. Hvad fanden er det hen? North Waterfront. Chloe. North. Deroppe. Okay. Vi skal hurtigt derhen, mand. Det kan godt vise sådan en elite-løber her. Shit! North Waterfront. Nej, det skulle da ikke. Nej. Nu skal ikke. Så overhen den kost der. Er det her? Er det hende der? Chloe? Undskyld. Hvor meget var du skal have? Okay. Det er ked af. For lige 2. Ja. My friend Benji Coleman is a dealer and might be able to help you move your stuff. You should go. Okay. Okay, så det er ham der. Nice. Cool. Benji. Så skal vi ikke selv løbe rundt herude, mand. Okay, hvad havde vi? Vi havde lige en deal her. 3 kush, jeg har 3 på mig, så kan vi lige komme af med lortet. Den tager vi så... Hvor skal vi hen? Next to the barbershop. Yes. Hvordan er the barbershop henne?
Barbershop. Ej, fuck jeg med. Ej. Barbershop. Man skal eddermame, man må nok huske lortet i hovedet, mand, med de placeringer. Det er ikke mappet en skid på kortet med det. Barbershop. Barbershop. Nå, der. Barbershop. Kan jeg lige klemme mig ind her. Next to the barbershop. Okay, så next to... Hvornår er det? Det er ikke endnu. Okay, jeg vil lige godt sådan her. Hvem er det egentlig, vi skal sælge til? Det er kat. En tøs. Var det ikke en tøs, der kom gående der? Jo, den kommer der. Jeg skal lige have nogle monedes her først. Bare lige vente lidt. Så det er rent guld, det her. Bare ud med... Ej, for helvede. Den der. Hvor hen? Er det katten? Nej. Hvad fanden var det? Det er Anna. Okay. Next to the barbershop. Hun er ikke kommet endnu, eller? Hun slår ikke hen i hjørnet. Er det hende der? Det håber jeg ikke. Er det Fiona? Ja. Vi må jo bare vente. Hun er ikke kommet endnu. Kom. Politiet! Ej, altså det... Fuck. Kan de gå lige ud? Hvad var det der? Trent Ballon. Hun står der! Hvad så? Ja. Jeg skal bare det her overstået, mand. Ej. Du skal det hele. 3 stykker. Værsgo, mand. Ja, du skal ikke ryge nogen politiet af her. Okay, så skal vi finde ham. Benji Coleman, der. Hvor er han henne? Benji Coleman. Nå, der står sgu da på motellet, for helvede. Lige herovre. Benji Coleman in Motel Room 2. Så han har boet ved siden af os hele tiden. Fuck, kunne vi ikke bare... Fed idiot. Ja, nu slapper du bare af. Jeg skal nok lige liste, at jeg ikke har nogen produktplan. Så går de jo helt bare langt dem der. Den der. Okay. Hvad står der? Do you want to work for me as a distributor? Var det et skud eller torden? Hvad? I'll be a dealer for you, but there is a 500 signing fee, and I'll take 20% cut of each sale. Det var delen dans med godt nok mange monedes, han skulle have bare for at slynge noget weed rundt. Ja, er det cash, han skal have, eller hvad? Insufficient cash. Okay, hey, slap af, mand. Jeg går over og hæver pengene nu, din fuck. Ej, hvad? Shit. Jeg hæve noget mere. Lidt 100 mand mere. Sådan der. Ja, I'm done. Hallo, du kan godt pisse ud nu. Jeg skal bruge dig. Hvad så der? Okay, du får lige dem der. Hvad står der? Thank you, bring me some product and assign some customers to me. And I'll get to work. Ja, det er i orden, man. Jeg skal lige over og hente the weed der. Fuck, det er mørkt. Jeg skal have transport med. Jeg så, der var en bilhandler her i byen. Jeg har så travlt politiet med at lyse på lommelygte efter mig, men kunne de ikke tage vaske alt væk? For helvede, det er ikke her. Jo, det er så. Nej, det er ikke. Helvede. Jeg glemmer, hvor jeg bor. Det her. Der er tissemand på alle væggene. Det er godt lige tage og så svinge noget blod frem eller et eller andet. Sådan der. Okay. Effektiv speed glow. Yes, man. Hvad var det ved... Det var den der sour diesel. Super diesel. Yes, lad os få pakket. Hvorfor er det egentlig, at han ikke kunne have pakket for os ham der? Så vi skal lave det her lortarbejde. Så må vi se, om vi kan hyre en eller anden til det. Okay, nice. Ud. Lige på kanten. Ej. Sådan der. Guys, giv mig det lort der. Og hvad så? Provide Benji with at least 10 weed
10 weed. Okay. Må vi godt blande lidt. Det er han vel ligeglad med. Jeg kan i hvert fald bare lukke røven. At least jeg kan godt bare give ham hele lortet jo. Så... Ej, hvor jeg roder, mand. Det er nogle flere poser i svinet. Den der. Den der. Fuck, det er bare et kav, det her. Det er det værste del af spillet. Det er det pakkerilort her. Det er en pakkesimulator, det her. Pack-weed simulator. 2.0. Okay. Yes, giv mig det lort der. Så skal vi ned her. Ja. Så kan jeg lige rundt og flage med sin saks der. Ej, der er curfew nu jo. Hvordan er de henne så? De står her. De står derovre. De står hvor de plejer. De laver ikke en skid. De står hvor de samme steder. Ja, du kan godt komme ud af posen. Hey boss. Jeg har fået titel på. Hvad står der? I need to trade some items. Yes, man. Du får bare hele pivetøjet. Du skal ikke ryge det selv. Hvad står der? Assign at least. Hvad står der? How do I assign? You can assign customers to me with the dealer management app. Nå ja, selvfølgelig. Okay, stop it. Hvad står der her? Assign customers. Så kan jeg jo bare... Ja, Chloe, hun er god pige. Hun vil gerne have. Og Ludvig også. Actually, never mind. Du slapper bare. Pædofil. Han får også pædofil. Han får bare hele lortet. Mikkel Luben. Sæt Jesse. Nu har vi ellers Austin. Hvad var det for en sniger, han lavede der? Det var da fuldt nøj. Hvor mange har vi nu? Han har 7. Han får lige Kyle. Sådan der. Så går du bare i gang nu. Er han smutter, eller hvad? Okay. Så smutter vi bare hjem i kassen, eller hvad? Og så skal vi have... Jeg skal have betalt min gæld, mand. Jeg ved ikke, om jeg har råd til det. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skylder. Forfaldet. Mikkel Luben. Det er bare... Det lyder som sådan en billig glidecreme. Hvad står der? I want to pay. Hvor meget? You can pay off the debt. Det skriver han selvfølgelig ikke. Fuck, idiot. Fuck, jeg fik et chok, man. With Benji's help, you'll be able to move a good quantity of product. Now it's time to start manufacturing and selling a higher value product. Okay. You might notice you can buy different wheat seed strains from Albert. You can create even more unique product with a mixing station. Så vi kan krydse dem, eller hvad? Vi kan lave hybrider. At the mixing station, you can mix products with special ingredients to create new mixes with unique effects. Customers will pay more for these products. To get started, go purchase a mixing station from Dan's Hardware. After that, you'll need to grab something to mix with your weed from the local gas mart. What the fuck? Prøv lige at... Psykopat, mand. Det ikke, hvor det går at sælge, egentlig. Benji. Okay, lad os lige se, hvor meget vores den er på. 65. Det kunne vi! Nice. Det er vigtigt at få en ordentlig beløb her. Jeg kan ikke se tallet. Hvad var det? 65. Så smider jeg lige 57 lupper i. Jeg vil lige have banket 3 her på. Ej, han skal sgu da for helvede der. Sådan der. Sådan der. Nice. Så skal vi bare... Kan vi ikke bare bestille det her nu, egentlig? Burde vi ikke kunne det? Hvor han henter ham der, Albert? Yes, man. I need to order dead drop. Jeg tager bare en hver mere. Sådan der. Ja, en time. Cool nok. Det vender vi med. Vi tjener nogle monedes. Bare lige ved at... Flyt på en dose. Okay, der er bare ikke nogen... Skrald... Jo, noget der. En skraldomat. Satan i mig. Nå, jeg ved han lovløb. Fuck. 7 tilgang. En time.
Det er hvad? Det er et minut væk, som det var? Jo. Jeg føler bare, at det sol heroppe. Indtil den er ved at springe. Okay. Det er bare cigaretskåder, man. Hvis man kunne tjene penge på at samle cigaretskåder op, så ville du fandme blive millionær til karneval. Og kæft, alle de måneder, man kunne lave. Der er bare gang i en dag. Vi æder med, at man godt nok ryger ikke, man. Vi ryger slet ikke de smøger her. Sæt mig for dyrt. Okay, den er klar. Behind the grocery store. Nice. $11. Grocery store. Sidste gang det var supermarked. Hvor fanden er grocery store henne? Kæde. Pizza. Grocery store. Har jeg overhovedet været ved grocery store nu? Jeg tror jeg sgu ikke. Jeg ved ikke, om hvad fanden jeg skal kigge efter. Ja, det her noget. Det er bare det lort, der er politiet derovre. Grocery store. Okay, nu skal jeg være lidt vågen. Sidste butikken. Hvad fanden er den her? Sigler. Købs McHenry. Nej. Grocery store. Butterbox. Supermarket. Politistationen. Grocery store. Hvad er det der? Nå, okay. Kan vi købe en bil? Endelig. Need to. Vi kan godt købe biler. Eller hvad? Okay. Opening hours. What? Kan man seriøst købe en bil? Det er sådan en gammel banke... Fandt en Cadillac eller det eller andet, det der. Ligner en Cadillac. Eller en... det er en Cadillac. Men det der. En musestang. Skal jeg sådan en musestang der? En musestang. Og der var den grocery store. Hvad fanden er den her? Top Dog Car Wash. Den er ikke det. Thirsty Fresh. Laundry. Barbershop. Fuck, man. Det er garanteret. Hvor fanden? Det skulle ikke, hvor den er hen. Jeg ved, hvad det sker, hvis de siger mig. Jagter de mig bare, eller hvad? Jeg har jo ikke rigtig noget på mig. Jeg kan ikke se, hvor det er fucking irriterende, mand. Behind. Blub. Ej. Grocery store. Jeg kan seriøst ikke mindes, jeg har set en grocery store. Nu er vi bare tilbage, hvor vi fucking startede. Jeg lå bare i ring. Okay. Hotel. Ja, det er office. Det er ind til hotellet. Er det noget... Lidt pawnshop, okay. Det var hernede. Det er en anden gasmål, ikke også? Tattoo. Grocery store. Det er bare sådan en bitte købmandsbutik, jo. Hvad kan vi se herinde på, hvor dead droppen den er herinde egentlig? Vi kan se customers. Og det er... Det stage, det der vi køber, det er henne. Vi kan ikke se... Det er Kauman. Grocery store. Det er ikke her i hvert fald. Jeg er lidt ude af skide det nu, for jeg ved faktisk ikke, hvor fanden det er henne. Fucking politi, mand. Nu slapper jeg bare af, mand. Oh shit! Under arrest. Nej, hej. Fuck, de kommer! Nej. Fuck. Kan vi stikke af fra dem, eller hvad? Jeg holder øje med grocery store, nej. Fuck. Nej, man, de har ikke set mig. Jeg var faktisk stukket af fra dem. Okay, var det ikke værre? Jeg er bare kommet. Så jeg er ikke bange for dem.
tror jeg. Men Slop Shop, er det en grocery store? Slop Shop. Kunne det vel egentlig godt være? Slop Shop. Jeg har bare en idé om, det skal hedde grocery store. Der er garanteret ikke noget. Okay. Og der ikke er piller i. Grocery store. Jeg ved seriøst ikke, hvor det er henne. Thirsty Freds, det er en tøjbutik. Og nu løber vi bare ned til det lort, vi var ved før. Alleyway behind the grocery store. Det er måske det største minus, jeg har til det spil her. Det er, at man ikke får et eller andet præg til, hvor man skal hen. Eller også så gør man, hvad er de der fucking... Jeg er en kæmpe idiot. Det vidste jeg jo egentlig godt, for det var det, jeg gik efter i starten. Jeg var bare fucking kigge op på min GPS. Hold kæft, mand. Nej, det er knas det her gang i. Det er for lang tid, jeg spillede det. Ja, så vi er her nu. Så det er lige her. Nå, okay. Jeg lukker bare. Jeg går bare i seng. Okay. For helvede. Nå. Ja, men så genlærte jeg da det. Så skal jeg bare lige orientere mig på, hvor fanden det er, jeg egentlig er henne. Helt dernede, så jeg skal den vej. Selvfølgelig skal jeg ned her. You want some cook? Nu har jeg sweet eller seeds på mig. Det er bare noget helt... Okay, hvor skal vi hen? Hvor er jeg henne? Jeg er helt dernede. Ej, det er helt knas, det der. Man løber bare meget længere, end man lige tror. Okay. Slap af. Så vi skal over der. Nej, hvad? Jo, vi skal over der. Og så bare igennem herovre i gyden her. Det er fandme her, jeg kom fra, mand. Jeg kan vide, om han har fået solgt noget weed, ham der. Eller så han bare løb med alle pengene. Man kan ikke stole på ham. Det er fordi, han er sådan en skotstærnet skot, men det kan ikke stole. Fuldstændig utilregnelig menneske. Okay, så jeg skal bare purchase a mixing, så jeg skal bare gå i seng. Okay, vi går bare i seng. 210 XP. Vi kommer med nyt level, så Street Rat 5. Hvad kan vi få der? Pot Sprinkler. Electric Plant. Okay. Det var ikke nemt nok, det vi gør nu. Never mind. Du slapper bare helt af, John. Måske skulle jeg lade være... Jeg er jo ikke listet. Hvorfor er han blevet en fed idiot? Han falder ikke noget, eller hvad? Ej, fuck det, mand. Det må godt ligge. Jeg havde hentet de ting, der så se, hvad den mixestation den koster. Kan jeg kontakte ham, der er Benji, eller hvad? Hvor er mine penge hen? Jeg har altså ikke lige fået hans telefonnummer, eller hvad? Det er ikke kraftedeme flot. Han er løbet med pengene. Jeg kan mærke. Benji. Dealer, han er der. Show on map. Se, hvor han er henne. Hvad? Er han på fucking motellet? Jeg skulle ikke betale ham så mange bobs på for bare at stå heroppe, mand. Har du penge? Hvor er du henne? Jeg kan også sove. Det er sæt mig galt. Hvad så, mand? Har du penge, eller hvad? I need to collect your earnings. Ja, mand. Tak. Jeg tror lige, jeg har sagt, at jeg havde noget monis. Hvor jeg skal bruge. Okay. Vi skal have købt den mixstation. Og... alt til at gro med. Fuck, dit lortemusik, det er højt. Nå, hvad sådan? Jeg skal lige bruge noget mere jord. Og så skal vi lige se... Hvorfor kan jeg ikke få en mixstation? Unlocks at Hoodlum 1. Så jeg har ikke level nok til det endnu. For helvede, display cabinet hvad? Fancy stuff, ikke? Okay.
Trash grabber. Iskold. Vi skal have noget speed grow. Fuck. Fandme sikkert. Okay. Ej, jeg skal deposit. Helt lortet. As. Sådan der. Hej, har du gemt mine ting i indkøbskurven, eller hvad? Ja, tak. Purchase. Ja, vi ses. Okay, vi skal... Nu skal klippe fingrene af en eller anden. Løb tilbage til motellet. For fuck's sake. Nå. Det er sådan lidt slow progress, det her spil. Altså, det er fint, det er hyggeligt. Det chiller nok, men okay, fair nok, man kan jo så også være flere i det. Altså, så det har jo fandme også meget at sige, hvis man nu var 4, der løb rundt og lavede alt det her. Men man tjener vel stadigvæk den samme mængde penge? Hvor er du fra? Det er jo ikke mere bare, fordi den er 4. Okay, lad os have noget vand i det pisse her. Næste. Men som så, jeg er ved at spille Roadside Research lige nu, og det er også mega fedt. Så var jeg inde og undersøge lidt på det, om de havde lavet noget andet, og så havde de lavet et spil, der hed Order 13, et gyserspil, hvor man løber rundt på et eller andet fucking lager, og skal finde en masse shit. Og i starten, der synes jeg bare, det var mega kedeligt. De første 5 minutter, eller sådan jeg spillede, jeg tænkte, det bliver aldrig til noget. Men det skal jeg satranme med love for, der gjorde. Fuck! Der er mange jumpscares der i, jeg var ved at skide i bukserne. Altså, det var fuld smadret. Og så for et selskab, man ikke rigtig kender. Altså, jeg troede kun, de havde lavet det ene spil, Roadside, men at de havde lavet mere. Så det tænker jeg laver en video med her inden mega længe. Det bliver nok, skyder nok videoen en gang i dag, og så bliver den nok uploadet til, hvad er det i dag? Lørdag? Ja. Den kommer nok ud tirsdag. No. Det vil jeg sige. Ja, tirsdag. Plus vi skal have mere roadside ind. Grunden til, at der ikke kommer noget roadside her. Jeg synes, det var sådan lidt... Jeg synes, det var sådan lidt for stillegående. Det er også kedeligt bare at se, at vi står og sælger det samme shit hele tiden og sådan noget der. Så vi har lige sprunget lidt frem, købt nogle flere ting, fået opgraderet... jeg skal købe en pose. Fået opgraderet bæksten lidt og sådan noget, så vi er klar. Jeg tror, det bliver godt nu. Jeg har en god fornemmelse med det spil der, for nu skal vi snart... Vi skal have 10.000 af de der Alien Research point, for at vi kan få sådan en Alien Probe. Og den ser bare mega bizarre ud. Altså, meget sketchy probe. Jeg tror, det bliver grineren. Hvordan fanden vi lige skal få probet de mennesker der i, det ved jeg ikke. Men det finder vi nok ud af. Kæft, det er ulækkert det her, mand. Back fresh. Yes, mand. Lige pisse af med dig. Kom du. Nej. Ikke meget skrald, der kan være i dem her. Så skal vi bare have lavet alt det wheatlord her. Lidt på det færdige. Og så få crashet lidt. Og så bare få det smidt over til Benji, så han kan få det skudt afsted. Så vi kan komme op i Hoodlem. Jeg ved ikke, hvornår vi kommer i Hoodlem. Men det tænker jeg, at vi gør rimelig snart. Jeg ved, man kan putte det svin der ned i den der maskine der, så få noget bobs. Jeg skal lige lukke døren, mand. Få noget bobs for det. Og der igen her. Står lige der. Åben. Det giver ganske godt sådan en stor sæk. Det kunne være for mere for at putte cigaretskodder i, men det er fint, ikke? Man ikke bare aflevere her hver gang. Nå.
Vi skal op og have klippet noget weed. Det er vi færdige, eller hvad? 97. Kom nu. Så er jeg begyndt at bruge et nyt optagerprogram. For jeg synes, kvaliteten i både lyd og billede og alt muligt på Streamlabs var mega dårlig. Eller ikke mega dårlig, men det var ikke lige så godt, som OBS gør det. Og det er sjovt, for Streamlabs er bare en udvidelse, eller ikke en udvidelse. Jo, det er en udvidelse til OBS for at gøre det nemmere med alarmer og widgets og alt muligt lort på. Det er lidt fucked, at OBS gør det bedre, men det er nok fordi, det ikke kræver lige så hårdt. Fordi det ikke har så meget i sig. Og jeg har prøvet at lave nogle testvideoer på det, og jeg synes, det er meget bedre. Jeg var lidt skuffet over kvaliteten af min mic. Jeg har købt en ny mic her, og købt nyt kamera. Kameraet har jeg fået til at køre meget bedre. Og så mic'en, der var jeg skuffet over, for jeg synes virkelig, det lød skrællet. Det var så Streamlabs, der gjorde det. Så jeg har været inde og tweak i alle mulige indstillinger på Streamlabs. Jeg synes ikke, jeg kunne ramme det. Det er en pose. Fuck sake. Men jeg tror, det er bedre nu. Også for jer, der ser med. Det skulle gerne være bedre. Der skulle være mere bass og mere dybde i den her settings, som OBS bare kører med. Vi skal have en pose, så. Vi skal have en del poser. Vi kan lige skal bare købe 30 poser. Hvad siger han? Hey, nu har han sgu da skrevet til mig. Just letting... Hvad står der? Letting you know I'm out of product. Yes, sir. Du får lige om lidt, så kan vi mødes. Så kan jeg lige overtage de monies, du har. Jeg håber det er. Jeg har nogle flere penge. Bum, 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 bum. Bare lige få skudt dem derinde der. Yes, pack the shit. Videre. Ej, hvor er det tørt, det her, mand. Videre. Videre. Og hvis der er noget, I synes, jeg skal spille, eller noget, jeg skal give et skud, eller noget, jeg skal spille sammen med en anden, så bare skriv det. Fordi lige nu, der eksperimenterer jeg bare meget med det YouTube her, og ser efter, om det er noget, der... Altså, noget, der holder. Det er sjovt, det er underholdende. Men det er også bare træls at lave videoer, og så er der ikke nogen, der gider at se det. Så det er meget federe ligesom for at vide, hvad folk synes, der er grineren. Eller hvis jeg skal spille noget, som ikke er grineren. Altså, der kommer... Er det Resident Evil, der kommer ud her den 27. Og jeg skal spille Resident Evil, men skal jeg lave en video på det? Det er jo så det store spørgsmål, eller om det bliver for tungt at sidde og se i længden. Jeg skal da trykke pistol frem. Nå. Kan man få en pistol, ikke? Okay, vi skal over til Benji. Han er ude at gå, mand! Han er på nollertur. Han går der. Benji, for helvede, det er din gamle junkie. Jo, jeg skal snakke med dig. Hvad så der? Collect earning. Han har tjent big bucks. Yes, man. Okay, nej, du er ikke færdig. Fucking shit, man. Blå møgdyr. Fy for... Helvede, så står hun bare creeper bag mig. Hallo? Ja, du skal... Okay, det er fint nok, ja. Du skal lige have dem her. Bum. Og så skal vi lige have det der. Jeg kan ikke købe den der. Hvad siger du? Yes, master. Okay, så vi skal bare vente. Chill. Men ja. Hvis der er et eller andet grineren, kogt, nøj-spil. Så jeg skriger som en lille pige, når jeg spiller gyserfilm. Eller gyserspil. Jeg kan sætte mig garantere for det, jeg spillede her den anden dag, men det er mange, mange år siden, at jeg har fået... Hold slap af, Lucy. At jeg har fået sådan nogle chok, som jeg fik det. Der skal meget til at give mig de der, altså virkelig hardcore
Men jeg kunne virkelig... Mit hjerte, det takkede lige 2 gange over. Altså, fuck, det var klamt, mand. Man står ved at pakke på sådan en eller anden fucking hylde. Og man kan kun se det produkt. Du kan ikke se noget, fordi du ligesom er lukket inde i den action, du er gang i. Så kan jeg bare høre footsteps, og tænker, okay, der kommer et eller andet lige om lidt. Det er det, jeg afslutter det, mand. Så springer der bare sådan fucking nøjsvin frem i skallen på mig. Jeg var ved at dø. Det var... Mine fingre, de gjorde ondt. Så hele præmissen i det spil, det er, at man har en eller anden fucking kat. Og den kat har, jeg tror det er 300 eller sådan noget. Og så må den ikke komme under det, fordi så dør katten, og så er du tabt. Det er helt kogt skruet sammen. Men fair nok, kig på Roadside Research. Det fandme også et kogt spil. Altså det... Men det fungerer. Nå, kan vi stadigvæk... For bare den der skinkepik dernede. Kan vi stadigvæk købe herinde? Det kan vi. Okay. Så... Ja. Skulle jeg købe det? Jeg skal ikke købe noget. Jeg skal betale min gæld. Så skal vi have noget mere weed. Og så går... Okay. Easy Bear, så fik jeg lige et nøgle til at låse af. Ja, så er der, Jeff. My name's Jeff. Fik jeg lige nøglen der til at låse af for bæksten. Det var da sådan rimelig hardcore. Okay, hvad siger han? Hey, bare, ja, det ved jeg godt. Cool, vi skal lige have fat i ham hooveren der. Sosueren. Det er en sur så meget coke. Luk røven. Jeg skal betale min gæld. Nice, man. You can pay off your debt by placing cash. Okay, vi har masser af cash på os. Det er ikke endnu. Ikke start endnu. Okay. $65. Ikke sin skide, mand. Så 60. 65. $. Sådan der. Okay, så vi kan vel lige så godt bare fyre op, og så hakke i seng, eller Benji køre sit shit, og så stoppe videoen her for den her gang. Og så for helvede, jeg løber altid op til det fucking motel. Og så skal jeg til at eksperimentere lidt i, og så sidde og klippe lidt i videoen, sådan at jeg kan lave længere videoer, men stadigvæk holde mig nede på det her kort tid. Det er ikke fedt at sidde og se 1,5 times video. Men så forkortet alt det her filler ud, som er ret ligegyldigt. Jeg bare løber rundt og frem og tilbage. Så det skal jeg lige eksperimentere lidt i. Så jeg tror, det er det næste. Igennem. Sådan der. Nu vil lige hoppe i kassen. Der står 80 XP. Det er sgu ikke meget, vi har fået hakket igennem der. Og det var nok så... Hey, vi kom i Hoodlum! Nice. Okay. Så kan vi få mixestationen nu. New region. 10 potential customers. 1 dealer and 1 supplier. Vi kan få mere nu. Okay. Nice. Cool nok. Cool nok. Nå. Det var schedule 1. Part 2. Jeg laver en part 3 snart. Så vi kan få hamret det her igennem. Og vi kan komme op og blive noget... Jeg ved ikke. Kingpin, narkobaron, kartelejer. Jeg ved ikke, hvor højt stigen den kravler her. Og i mellemtiden så kommer der også en masse andre ting. Så det bliver lavet som playlist, og så kører vi dem lige så stille og roligt i etapper. Men jeg sørger for, at der ikke går sådan en uge imellem hver spil, jeg laver nu. Outlast, som jeg har lavet video på før, det har jeg droppet. Jeg gider ikke, jeg synes det er pissekedeligt. Folk de siger, at det er mega skræmmende, jeg synes det er røvkedeligt. Historien er død for mig. Det kan godt være, at det nye Outlast er bedre, og så det skal jeg lige have testet. Men jeg tænker, at jeg wiper Outlast, og så jeg gider ikke. Vi kører videre på det her, og så får vi spyttet en masse nye videoer ud. Så tak fordi I så med. Husk like og subscribe. Peace.